Det er fredag aften. Aftenkirken står for døren. Jeg ville måske have sagt, at sabbaten står for døren. Altså de der 24 timer, hvor Gud har sagt til os, nu må du godt koble af. Nu må du gerne bare være sammen med ham, med familien og med dine venner. Og apropos det med venner, så handler det igen i dag om venner. Denne her gang sådan lidt mere specifikt om inkluderende venskaber. Hvad det så end er for en størrelse. Og til at blive lidt klogere på det, der har vi igen inviteret Torben Rasmussen i studiet. Han er min personlige ven, og til daglig er han spejderchef i Adventistkirken, og noget af fritiden er han en fremragende guitarist i vores fælles orkester. Velkommen til, Torben. Tak skal du have. Vi er jo sådan blevet venner, måske lidt sent i livet. Altså ikke helt fra barns ben. Der er jo nogen, der har venner, du ved, som er groet op der. Der kendte vi ikke engang hinanden dengang. Nej. Og der er også lidt aldersforskel på os. Så lige der er det også lidt anderledes. Og det er vel musikken, der bragte os sammen. Alt må man sige. Ja. Man kan måske lige frem sige, at vi inkluderer dig i mit orkester. Ja. For en 10-12 år siden eller sådan noget. En del af familien. Ja, nemlig. Og det får mig da sådan til at tænke på, om det er inkluderende venskab, sådan noget der. Det der med at tage folk ind, og så lige pludselig, så ender man faktisk med at være ret til det. Jamen, absolut. Absolut. Altså, det der med at komme... At der er en flok, som allerede har et fællesskab, som allerede har et socialt bånd, og så kommer man ind og får lov til at være en del af det fællesskab på lige fod med de andre. Det er inkluderende venskab. Ja, og på en måde er der måske, når man sætter inkluderende foran en venskab, så er det, handler det vel også meget om fællesskaber, ikke? At blive en del af. Ja. Ja. At man er blevet en del af og bliver en ligeværdig del af det fællesskab, som er der. Hvordan var det nu lige med disciplene, altså? Altså, kendte de hinanden, da Jesus han bad dem om at følge ham? Det synes jeg ikke, der er noget, der tyder på. Det virker som om, at Jesus han går fra by til by, og her og der, så møder han mennesker og inviterer dem ind til at være en del af flokken. Jeg ved, sådan gør jeg ikke til daglig, men det kan da godt være, at man skulle prøve det, men det er der jo ikke nogen garanti for, at det lykkes at blive venskaber. Altså når det er på den måde, vel? Jamen, altså der var noget med kemi også, ikke? Jamen der var aldrig garantier. Nej. Det handler jo om, at man vil hinanden. At der er noget der. Jeg tror da helt sikkert, at det der er sket i fællesskab omkring Jesus, det er netop Jesus selv. Altså han er den samlende figur, det er ham, der har relationen til de forskellige personer, og de er sammen, fordi de har en relation til ham. Og derigennem opdager de jo også, at der er nogle andre, som står i en lignende situation, og det giver dem et fællesskab med hinanden. Så det starter med, at Jesus han ligesom er centrum i det der. Ja. Så det er relationen til Jesus, og så ender de med også at få relationer til hinanden. Ja, og det vil du gerne sidde og kunne genkende, altså hvis du har en god ven, som har taget dig med til noget af det, som han eller hun interesserer sig for, ja. Og til at starte med, så er du der kun fordi, at du er sammen med din ven. Men en dag, så begynder du at lære de andre at kende, og så begynder det at blive dine venner. Og pludselig så er man blevet inkluderet som en del af flokken, hvis man er der længe nok. For det er jo en underlig brugt flok. Altså, nu kommer jeg i en menighed i Vejle, og vi er også en broget flok, men vi er vel et fællesskab, så er man måske tættere på nogen end på nogle andre. Og det får mig til at tænke over i din spejder-situation, fordi der har jeg jo også selv været en gang som patruljefører. Og hvordan får man de sidste i flokken med? Altså, du ved, der er altid nogen, der går for os, dem, der altid skal løse opgaverne, når det er, og så er der dem, der altid går bag os, dem, der ikke bidrager så meget, og er lidt, de sakker hele tiden bagud der på terrænturen. Hvordan får man dem med at blive inkluderet som en del af flokken? Det handler jo rigtig meget om, at dem, som er i front, at de er opmærksomme på, hvor de andre er, og invitere dem til at være med. For du kan sagtens opleve en flok, hvor der er nogen, som bare pisker afsted, uden tanke for deres omgivelser, bare, nu skal vi afsted. Og
der vil afstanden blive større og større og større. Men du har også andre situationer, hvor du har nogen, som er enormt gode til at tage teten og gå frem og lede ud. Men de er også gode til at sige, hey, kom, du skal også lige være med. Og på den måde, så får de tilpasset opgaverne, eller får tilpasset fællesskabet til, at vi skal løse den her opgave, og vi skal lige have dig med. Og den der invitation, som kommer fra de ledende i flokken, det er absolut det, som får de andre med. Og det allerbedste er jo, når det kommer fra flokken selv, at der er nogen der, som er gode til at kunne spotte, hvordan folk har det. Og hvis ikke det lige kommer af sig selv, så er det godt, der måske er en fører, som siger, hey, vi skal lige... Og så er det føreren, som bliver en samlende figur, som hjælper dem til at være sammen som en flok. Jeg kan huske, og nu ligger det jo mange år tilbage, men da jeg var spejder, og dengang var jeg i FDF'er, der var der noget i området i Vejle, som hed Gammel Drengeløb, som var sådan et natløb en gang om året, som var virkelig et af de hårde, og man var afsted der, og der var to konkurrencer, man kunne vinde. Man kunne jo vinde den rigtige pointkonkurrence, hvor godt klarede man selve opgaverne, og så kunne man vinde en turn-out-konkurrence, blev den kaldt. Altså den konkurrence på, hvordan havde I samarbejdet, og hvordan havde I opført jer. Og den vandt vi nogle gange, og den var jeg faktisk mere stolt af, end at vinde den anden. Fordi jeg tænkte, det der, det må være det handler om. Så skal vi nok lære at binde knop bagefter. Ja, og jeg har mange gange stået på ture, hvor det er mig, der måske har stået som post, og holdene kommer forbi. Og når man oplever sådan et hold, som kommer, hvor man bare kan mærke, at energien mellem de her mennesker er god. Der er positivitet, der er latter, der er den her inkluderende tilgang til at få folk med. De har det altså meget bedre på holdet, fordi dem, som virkelig vil klare sig godt pointmæssigt, er ikke altid dem, der har det rarest. Altså, hvis vi så lige forestiller os kort øjeblik, at Jesus og disciplen, det er sådan en slags spejderflok, spejdertrop, der kommer gående der, ikke? Der er stadig derudaf. Hvem går bagerst, tror du? Det er et godt spørgsmål. Hvem er introvert, og hvem er ekstrovert i den flok der? Fordi det er jo mange gange de ekstroverte, der går forrest. Altså, jeg har gæt på, hvem jeg tror, der går bagerst. Ja. Jeg tror ham der, Matthæus, altså ham, tolleren, der er han. Ja, måske. Jeg tror, han går bagerst. Jeg tror, han er ikke den, der per definition er den mest vellidte af dem. Så han går der og har, altså, tumler lidt med sig selv og sådan noget. Men vi kender dem jo ikke. Vi ved ikke, om han faktisk fik... Altså, at det der med, at han var toller, det var egentlig samfundet udefra, der ligesom havde defineret det, for det var hans rolle der. Men i fællesskab omkring Jesus, var han måske den, der fyrede alle vittighederne af. Det ved du ikke. Nej, det er rigtigt. Og jeg er også farvet af, at jeg har set The Chosen, hvor, hvor lige præcis Zacchaeus er virkelig en nørd, altså virkelig ud over alle grænser. Og jeg kan bare godt se billedet for mig. Og jeg ved ikke, om Jesus han har haft en særlig rolle med at samle os bagerste manden op, hvad enten det er ved Zacchaeus eller hvad er det, Matthæus eller ej. Men du må jo også kende det fra dit skolearbejde, fordi du er jo også oprindelig, at du er uddannet lærer jo. Ja. Og det der med at få de sidste elever med, og få flokken til at fungere, er det samme, altså? Du ved, der er nogen, der aldrig bliver valgt til rundbold. Er det samme som i spejderflokken? Fungerer det på samme måde? Jamen, det er jo de mange samme mekanismer, der er på spil. Og nogle gange er det måske nogle andre ting, der foregår i et klasselokale eller på boldbanen. Fordi på boldbanen vil man rigtig gerne præstere. Og ja, så er vi måske over i samme boldgade igen. Altså, hvordan er tilgangen til det her? Er det noget, vi gør for at være en del af et fællesskab, eller noget, vi gør, fordi at vi skal vinde, og vi skal vinde for enhver pris, eller skal vi vinde som hold? Men i klasselokalet har det jo også noget at gøre med, hvad er det for social relation, man har med hinanden? Hvilken værdi tillægger man de ting, der sker i rummet? Er man kun god nok til at være med i fællesskab, hvis man kan svare rigtigt på spørgsmålene, som læreren stiller, eller er man også god nok, fordi man faktisk bidrager med forskellige ting undervejs? Og det, som er en stor udfordring i skolen, er jo, at der nogle gange er nogen, som føler, at de ikke er gode nok, hvis ikke de kan svare rigtigt. Hvorimod mange gange så er det dem, som ikke kan svare på spørgsmålene, som egentlig har de spørgsmål, som vi har brug for at få svar på, og derfor kan de måske bidrage kvalificeret, meget mere end dem, som sidder med alle svarene, fordi de har ikke altid forstået, måske, hvor problemerne så egentlig er, for at kunne formidle det videre til andre. Og måske sidder du der og tænker på derude, altså, er det lidt det samme i mit menighedsfællesskab? Altså, hvordan får jeg der de sidste med? Mm. Altså,
Er der også nogen der, der ligesom er, på en eller anden måde bliver en rigtig tror, inkluderet som en del af fællesskabet? Jamen, jeg tror også, nogle gange i kirken kan der også være en måske nogen, som synes, at tillægger nogen ting større værdi end andre. At hvem er det, der kender Bibelen bedst? Men hvad så med den, der er allerbedst til at gå ud og give en krammer til dem, der kommer, eller tage godt imod, når du kommer ind, eller hvem er det, der egentlig leverer noget god mad til fællesspisningen? Altså, hvor er det, at man bidrager til fællesskabet, hvor det har størst effekt? Og jeg tror, der er brug for mange af de her forskellige roller, men vi skal kunne anerkende, at det har en værdi på hver sin måde, og så kunne glædes over at være i nærheden af mennesker med lige præcis de kvaliteter, og kunne bruge det på bedste måde. Så det handler ikke altid bare om at være den, der kan stå op foran og læse et skriftsted, eller udlægge teksten, eller synge for i bandet, eller hvad? Ikke hvis det handler om menigheden som fællesskab. Nej. De forskellige funktioner er jo gode til at skabe det liv, og de aktiviteter, og den variation, som der giver i at være med i fællesskabet. Og der har vi brug for alle de der forskellige talenter, men det er jo ikke det, som alene kan bære en hel menighed igennem. Men kender du så ikke den der problematik, at altså, nu har vi spillet sammen i 10 år, og nu inviterer vi en ny ind og skal spille sammen med os? Eller sagt på en anden måde, nu inviterer vi en ny ind i menigheden, der kommer en ny ind fra gaden, og hvordan tager vi imod? Hvordan bliver vi inkluderende der? Altså, ligger der ikke en fare i, at vi er os selv nok? Jo, det er det nemmeste, ja. Det er jo meget nemmere at bare sige, nej Peter, skal vi ikke bare lige gøre det, vi plejer? Og det har vi en fest med. Så når der kommer en ny person ind, så kommer der jo nye vinkler, nye synspunkter, nye holdninger, som vi skal lytte til og overveje. Og nogle gange så synes vi, at det, vi selv går med, det virker nu allerbedst. Men nogle gange så opdager vi også, at hey, det her det gav faktisk en ny situation, som løftede det, vi kunne et helt andet sted hen. Og sammen kan vi nu noget, som vi ikke kunne før. Og det er jo det, vi oplever igen og igen, når vi spiller musik, at forskellige input giver nye situationer, som faktisk kan øge kvaliteten af det samlede. Der er vel også noget med kemi? Selvfølgelig er der det, ja. Men jeg tror også, at kemi er noget, man kan arbejde med. Lad det være de sidste ord, og tak fordi du kom i dag, Torben. Og tak fordi du kiggede med. Om lidt er der en andagt med Flemming Pedersen.
shall come with shouts of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart? Then shall I bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul. Det er i nøden, man kender sine venner, er der nogen, der siger. Og det har mange oplevelser vist i praksis. Men der er også tider, hvor man kan spørge sig selv, om man i virkeligheden har nogle venner. Hvis man føler sig ensom, svigtet, misforstået eller forladt. Jeg husker som barn, at vi var flyttet til en ny by. Vi kendte ikke nogen, og som 5-årig, kom jeg hurtigt til at kede mig. Så mor sagde, sendte mig ud af døren for at finde nogen at lege med. Og jeg kan huske, at jeg tænkte meget over, hvordan man kunne finde en ven. På vej derhen, der sådan hen ad fortovet, gik jeg og gik. Indtil jeg mødte en noget mindre dreng på sin trehjulede cykel. Han kunne knap nok sige sit eget navn. Men da han var den eneste i nabolaget, jeg kunne finde, så blev han min første nye ven. Og siden brugte vi en hel del tid sammen, selvom han var næsten 2 år yngre. Vi havde meget forskellige interesser og var ret forskellige i det udviklingstrin, vi var på. Men vi havde begge brug for en ven, en at hænge ud sammen med. Og det var vel nok blevet til et venskab. Siden har jeg fundet ud af, at det, som var så naturligt og let dengang, ikke falder helt så let, når man bliver ældre. Jeg har mødt mange, som synes, at det er svært at finde venner. En ting er at møde mennesker, at udveksle høflige bemærkninger og måske endda arbejde sammen om noget. Men derfra og så til at aftale og mødes, at gøre noget sammen, at investere tid i hinandens selskab og blive en del af hinandens liv, det er en helt anden sag. Hvis man har en partner, så er det jo lidt lettere, for så har man i det mindste en, som man er sammen med, bor med, lever med, kan regne med at bruge tid sammen med. Men er man ikke i et parforhold, så kan det let være en anden snak. Så kan det være som om, at man hele tiden må håbe på, at der er nogen, som vil en. Nogen, som man kan regne med, og som finder en interessant nok til at prioritere tid til. Venskaber kan ligesom ægteskaber være personer, som man har med sig igennem hele livet. Mennesker, som man kender. En, som følger med i, hvad man går og laver, hvordan man har det. Nogen, man altid kan ringe til og skrive til. Nogen, som man kan droppe ind hos, eller som man kan invitere, og så regne med, at de har lyst til at komme. Venner er nogen, som byder sig til i dit liv, uden at du har betalt dem for det, uden at du har presset dem til det, uden at du er i familie med dem, nødvendigvis. Nogen, der bare kan lide dig, og gerne vil have dig som en del af deres liv, og som ikke forsvinder, fordi du dummer dig, eller har en dårlig dag. Og hvis man vender det om, så er venskab noget, som vi giver til hinanden. En uvurderlig gave, som giver betydning og værdi til den, du giver det til. Noget, som
knytter følelsesmæssige bånd mellem dig og den, som gengælder dit venskab. Det får mig til at tænke på en særlig udtalelse, som Jesus kommer med. Han siger der i Johannes Evangelies 15. kapitel fra vers 12. Det der er mit bud, at I skal elske hinanden, ligesom jeg har elsket jer. Større kærlighed har ingen, end den at sætte sit liv til for sine venner. Og I er mine venner, hvis I gør, hvad jeg påbyder jer. Jeg kalder jer ikke længere tjenere, for tjeneren ved ikke, hvad hans herre gør. Jeg kalder jer venner, for alt, hvad jeg har hørt af min far, har jeg gjort kendt for jer. Jesus taler til sine disciple, dem som han havde knyttet sig til i de 3,5 år, han brugte på at være offentlig som Guds søn og verdens frelser. Lige før han bliver korsfæstet, dør og opstår, og efterfølgende far til himlen, så griber han fat i deres relation. De havde været hans disciple, hans elever, dem som så op til ham, men nu gør han klart for dem, at den relation ønsker han skal være mere end et lærerforhold. Og hjertet i det, han siger, er, jeg kalder jer ikke længere tjenere. Eller vi kunne sige elever. Nej, han kalder dem venner. Og som deres ven har han fortalt dem alt, som Gud Fader havde sendt ham for at sige. Og han siger, jeg vil også sætte mit liv til for jer, fordi jeg elsker jer så højt. Hvis de vil elske hinanden, ligesom Jesus elskede dem, så vil de gøre det, som Jesus byder dem. Så vil de for alvor være Jesu venner. Jesus rækker hånden frem. Han forlanger ikke, du skal underkaste dig for at undgå Guds dom. Jesus rækker hånden frem og siger, jeg er død på korset for dig, for at der ikke skal være nogen hindring for, at du kan blive min ven. For at vi kan dele liv fra nu af, hver dag og til evig tid. Og han gør sig sårbar og risikerer din afvisning. Men det er han villig til. For mig har det betydet en masse at tage imod Jesu venskab. Det gør, at jeg altid ved om en, der værdsætter mig som person. Det giver mig et anderledes udgangspunkt, når jeg våger mig ud og selv rækker hånden frem til venskab. For Jesus har vist mig, at jeg er værd at elske, værd at være sammen med. Og det giver mig vished om, at jeg har noget at tilbyde i et venskab. Al Bibelens tale om at være en næste, kunne vel lige så godt omformuleres til at være en ven. At gå ud i verden, ind i alle vores relationer med en venlig attitude. At møde andre med en åben holdning, der siger, jeg anser dig for at være værdifuld og interessant. Jeg vil gerne lære dig at kende. Jeg vil gerne være der for dig, når du har brug for mig. Og der er så mange, som venter på det tilbud. Som Jesus beskriver dommen ved verdens ende, hvor han siger til nogen, du finder det i Matthæus kapitel 25 fra vers 35. Jeg var sulten, og I gav mig noget at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig noget at drikke. Jeg var fremmed, og I tog jer imod mig. Jeg var nøgen, og I gav mig tøj. Jeg var syg, og I tog jer af mig. Jeg var i fængsel, og I besøgte mig. Der skal de retfærdige, det er dem, han taler til, sige, herre, hvornår så vi dig sulten og gav dig noget at spise, og tørstig og gav dig noget at drikke? Hvornår så vi dig som en fremmed og tog imod dig? Eller så dig nøgen og gav dig tøj? Hvornår så vi dig syg eller i fængsel og besøgte dig? Og Jesus, i teksten står der, kongen vil svare, sandelig siger jeg dig, alt hvad jeg har gjort mod en af disse mine mindste brødre har I gjort imod mig. Hvis du føler dig ensom i dag, hvis du mangler en ven, så er min udfordring,
Tag imod Jesu venskab. Tænk over, hvor højt han elsker dig. Hvordan han har givet sit liv for dig. Hvor betydningsfuld du er i hans øjne. Overvej så de gaver, Gud har givet dig. Det kan være, at du er den tålmodige type. Det kan være, at du er gavmild, venlig, smilende, har en god tid, er praktisk anlagt, er kunstnerisk, analytisk, erfaring omkring alle mulige ting. Du er måske god til økonomi. Du har en smittende latter eller forstand på dyr. Hvad end Gud har givet dig af gaver, tag det med ud i dit møde med andre mennesker og ræk hånden ud til venskab overalt, hvor du ser, der er brug for det. Du har så meget at tilbyde. Men husk så også, at venskab kræver prioritering. Det kræver, at du investerer din tid og din opmærksomhed, og samtidig sætter dine egne ønsker til side for at være en ven for en anden. Og jeg kan ligefrem se Jesus smile, når han siger, se, der har vi en af mine venner. Guds rige findes alle steder, hvor Jesu venner mødes. Guds rige er bygget på venskaber, som bygges for evigheden. Og jeg vil bare udfordre dig til at tænke over det her og tage det med i dit liv. Jeg vil gerne bede sammen med dig. Kære Jesus, tak fordi, at du vil være vores ven. Du ikke bare kalder os disciple, eller elever, eller nogen, der er på vej, men du faktisk elsker os i dag, og du ønsker at være med os. Jeg vil bede dig om, at vi kan tage det til os, at vi er så værdifulde for dig, og at du er der, og du er vores ven, så vi aldrig behøver at føle os ensomme, men så vi også kan huske, at vi har værdi, vi er værd at elske, og vi kan tage den glæde og det overskud med os ud, når vi møder andre mennesker. Hjælp os at ture og række hånden ud og knytte venskaber, så vi kan opleve det, du havde tænkt, Jesus, da du udfordrede os til at elske hinanden, ligesom du har elsket os. Det beder jeg dig om. Jeg beder dig om at velsigne alle, der ser med her i aften. I Jesu navn. Amen.
Der er aftenkirke igen næste fredag kl. 20, og jeg håber, vi mødes igen. Men allerede i morgen, så kan du komme til Webkirke til gudstjeneste. Det er kl. 11 i morgen lørdag. Og har du lyst til at tale med os? Har du tanker? Har du idéer? Har du spørgsmål? Eller bare en kommentar til dagens udsendelse, så er du mere end velkommen til at fange os på kontakt@webkirke.dk. Det er også her, du kan bede om forbøn, hvis det er det, du har brug for. Tak fordi du var med her til aften. På gensyn næste fredag kl. 20.